Det er godt at snakke om visuelt udtryk. Nu er vi ret tidligt i vores karriere, hvor vi ikke har lavet noget visuelt endnu. Andet end vi har lavet flotte coverbilleder og... Ja, vi har ikke noget så langt. Altså, vi har ikke lavet musikvideoer og så videre endnu. Nej. Så der er en masse gode kreative stunder i vente. Og der har været mange gode brunchmøder om hvis man kunne få samlet de helt rigtige plastikcontainer til, hvordan vores store lastbilsproduktion så skulle se ud. men der, hvor vi er lige nu, har vi underlagt, at det skal kunne være i en sprinter, når vi skal ud og spille. Ja, sådan i forhold til lys og sådan nogle ting. Ja. Men, så er det bare fedt stadig at have i baghovedet og forestille sig, hvordan det ser ud på scenen. Ja. Jamen, så og du vil gerne gå all Michael Jackson? Nej, det er bare igen den samme. Nu har jeg nævnt den før, men altså igen, Michael Jackson, det er bare fordi det er ligesom det, der er definitionen for mig, fordi det er det, jeg vokser op med, sådan, hvad en performer er. Og det er det, der gjorde, jeg vil gerne stå på en scene, og jeg vil gerne være det der, og det der med at performe og give publikum en oplevelse. Altså, det er ikke bare noget musik, man spiller, det er noget musik, man spiller for publikum, og de skal bare føle sig underholdt. Altså, den der underholdningsting er jeg sygt inspireret af, og nu er jeg slet ikke så god endnu, men jeg lærer, og jeg vil... En eller anden dag kunne det være fantastisk at kunne stå på scenen og lave noget helt fedt og give noget ekstraordinært. Ikke kun musikalsk, men også gøre et eller andet, lave et eller andet, lidt out of the box, så folk får en oplevelse. Og det kunne sagtens være noget visuelt. Altså, også igen, nu havde Michael Jackson med Billie Jean den første gang, hvor han moonwalkede til en Motown-event, hvor han også første gang havde handsken på, som jo er et element, som alle husker på, altså som noget visuelt. Det har ikke så meget at gøre med musikken, det er et lag, han ligesom har lagt på. Og det synes jeg er sygt inspirerende, det der med, at man kan konceptualisere på mange måder end bare musikken. Ja. Det synes jeg også, man skal huske på. Altså, der er nogle bands, der bare kan stille sig op og tame en parle og bare give en gas, og det er bare fantastisk. Så er nogle andre, hvor det er fedt, at der lige kommer et eller andet andet på. Det er i hvert fald vigtigt at lige huske på. Ja. Mm. Så mit stille sind, hvis man nogensinde kunne få et publikum til at gå lige så meget mok, som de gør til en Nine Inch Nails-koncert, når de spiller March of the Pigs, og alting går op i et højere enhed, og det er vanvittige nummer, som går i 7/8, og trashpunken samtidig med smuk klaver mellemstykke og hård elektro indover. Og så kunne ramme et publikum, som både kommer fra en rockverden, men som også kommer fra en elektronikaverden. Og jeg tror, meget af det, der er ved at stå på en scene, det er også, at det skal være en nødvendighed. Det skal være, man skal kunne føle det, fordi det er, hvis det bliver for distanceret, så står publikum af, og så står man også selv af, mens man står der. Så skal man ture, og så skal man ture og svede. Man skal kunne ture og være grim. Man skal være... Scenetøj kan være alt muligt. Det kan være en handsker, det kan være gennemkonceptualiseret. Ja. Men det kan også være, at man er skide ligeglad. Det er det med at have et koncept med det, ikke? Ja. Altså, og så samtidig kunne lukke folk ind. Altså, der er også du kan stå med en handske og se sej ud, men hvis du ikke lukker publikum ind, hvis det ikke er for publikum, så er det ligegyldigt. Altså, det er jo sådan, ja. Michael Jackson, der var det sådan lidt, okay, men han gør det, fordi... Han vil gerne give publikum noget, man føler altid, okay, det er for dem, han underholdte dem, hvor hvis man står og spiller smart med en handske, eller står og gør det for en selv på en eller anden måde, så har det ikke nogen effekt. Så ja, det er klart, ja, det er klart vigtigt at huske på os. Ja. Der skal være en grund til, at man laver en eller anden visuelt, ikke? Musikvideoer har vi ikke tænkt så meget over endnu, men det bliver mega fedt. Ja, det du har dit billede. Ja, jeg det har der... et klipbillede, som har hængt på min værelse siden en Venedig-tur for 25 år siden, hvor med det mørke forgrund og den blå himmel bagved, som vi prøver at efterligne i har lavet på photoshoots, hvor vi har prøvet at efterligne. Ja, det er ikke gået så godt endnu. Det skal vi lige arbejde lidt på. Ja. men der er altså... Det er mega, mega sejt billede. Det tror jeg, det der er lidt kontrast. Det der er lidt... lidt overnaturligt, uden at det er for meget, men det der, sådan, hvor man lige undrer sig over, hvad der er sket her, eller sådan. Så kan man jo kun håbe, og så kan man jo kun sætte planer for, hvordan musikvideoen skal laves, men
Jeg vil godt tænke mig at vise en musikvideo, som er fra en 90'er band, som hedder... Vi prøver lige igen. Jeg vil godt tænke mig at vise en musikvideo, som er fra en 90'er band, der hedder Cibo Matto, med nummer, der hedder Sugarwater, som er det mest vanvittige fortælle historik, hvor der er et split screen, og musikken er underlig 90'er trip hop på en dejlig, det var før manga, men japansk æstetik, hvor den ene side går baglæns, og den anden side går forlæns. Og en ting, som nu har jeg hørt fra folk, at den blev spillet rigtig meget på MTV i gamle dage. Jeg er ikke helt sikker på, at den vil holde til at køre på VH1 på pizzerierne i dag, men en tur at bruge musikken som en måde at udfordre en fortælleteknik. Og det er fandme ærgerligt, at der... Det kan være, der sidder nogle instruktører derude, som man ikke har fundet endnu. Mm. Ej, det er fandme ærgerligt med sådan, altså internettet og alt det, der er gjort ved... Altså, man ser ikke MTV mere. Altså, jo, det kan man godt gøre, men så skal man bare se mig 16-year-old et eller andet, ikke? Altså, men kæft, jeg bruger altså mange timer at se VH1 eller se MTV og sådan. Det var dengang, hvor musikvideoer virkelig... Altså, der blev gjort meget ud af det. Og det var også, for det var sådan, man fandt musikken også. Ja. Det var ikke via playlister, det var, at man havde set den der, man havde set den der vanvittige musikvideo på fjernsynet, og sad og ventede på, at den kom, for man kunne først få lov til at høre nummeret en uge efter. Ej, det savner jeg. Altså, nu er det sådan, nu er det plays, og nu er det sådan dem, der kommer frem, ikke? Og man repeater nummeret på Spotify en million gange, indtil man er blevet træt af det. Ja. Dengang var det sådan, okay, vi kan få lov til at høre det en gang om ugen, ja, og samtidig har den her vanvittige visuelle video. Og igen, altså, jeg har også hørt om folk, der ligesom ventede på den gang med Michael Jackson og Thriller kom. Der har bare hørt folk, der var jeg jo ikke født, men altså, der har jeg hørt folk, der ligesom bare ventede på, at den kom, altså sad og ventede på, at den blev premieret. Det var mega fedt, at det var sådan. Altså, sådan er det ikke mere. Altså, ikke på den samme måde, og ikke med den samme entusiasme. Hvad har vi mere? Så er det jo så lidt i dag, hvordan man så skal man jo trænge igennem i dag, og jeg synes, en af dem, som har trængt allerfedest igennem lige i øjeblikket, er ham, som hedder Tommy Cash, som østeuropæisk rapper, som er helt vanvittig visuelt, og utrolig humoristisk også. Det er stjålet af et dansk band, men hvor halvdelen af videoen bliver rappet mellem en kvindes ben, og samtidig er det en kropsfrigørelse og en måde at bruge seksualitet på en video, som ikke gør det overseksualiseret, men som gør, at det... At men det er også, fordi det er så humoristisk, og altså, samtidig, han er, altså, ham Tommy Cash, der, han er jo altså, han er virkelig humoristisk, og super. Jeg er jo ikke sådan helt vildt hip-hop menneske, men jeg er sådan virkelig, jeg kiggede på den her video sådan fra start til slut, fordi den var så interessant, og fordi den var ret meget sådan in your face provokerende, men samtidig med sådan en ironisk distance, så man ikke så det ikke var sådan en flabethed, der var sådan irriterende, men det var sådan en fuck, var sjovt og fedt. Ja, det og en måde at blive lukket ind på et vanvittigt sådan helt meget hardcore trap univers, men man bliver inviteret indenfor ved hjælp af det visuelle. Ja. Så man kan jo egentlig sige, at så der bliver stadig lagt energi i videoen. Det gør der altså bestemt. Det gør der, og det er stadig nogle sindssyge videoer, der kommer ud. Det er nok bare mere, at det bliver nok ikke lige så meget sat pris på som dengang, men jeg er sikker på, hvis Final Song-videoen var kommet ud for 20 år siden, så havde man siddet og ventet på det øjeblik, hvor Mø pludselig svæver, og man havde været der uge efter uge, og nu sker det. Det er her, der er lidt uden for jorden, og man ville have været blæst væk. Hvor nu ser man videoen to gange på YouTube, og så sidder vi og håber på, at det kan blive husket. Ja, så bliver den automatisk efter den, så bliver der automatisk hen på den på et nyt nummer fra det pladeselskab eller et eller andet, ikke? Ja. Men det sætter et krav til en selv. Ja. Altså, så må man jo selv opsøge nogle ting. Altså, det er også måske, man skal heller ikke bare sidde og brokke sig over, at det var fedt i gamle tider. Man skal måske bare lige tage fat i kraven på sig selv og sige, okay, jamen, så lad være med bare at sidde og spille videre, og så gå ud og søge nogle nye ting, og sætte pris på det, og så se Mø-videoen, og bare kigge på den, og så bare sætte pris på det. Hun flyver, fuck, det er fedt. Ja. Altså, det er fandme fedt. Selvom nu kan man gøre alle de ting, men sådan, der er et eller andet over det der. Altså, ja. Og den der helt øde ørken der. Drømmescenarie for en musikvideo. Ja. Jeg vil sige,
David LaChapelle som stylist, og Damien Hirst, der laver scenografi. Mm. Og hvem skulle være instruktør på den? Det kunne ham Johan Ugelund. Ugelund. Ja. Han, som lavede Prodigy-videoen, Smack My Bitch Up, som bare for at få den der helt kreativ, altså ikke fordi jeg fundet noget provokerende, men få den der kreativitet, for han har lavet vældig mange videoer. Det ville være meget fint. Og så snakker vi også om, hvad det hedder, Jeff Koons figur rundt omkring i den der ballon figur stående omkring for at få det syrlige, det syrede element også. Mm. Vi skal hjem og spare op, kan jeg godt. Ja, det bliver ret dyrt. Jeg tror sådan en af de der hunde der, de koster, jeg ved ikke, $5 million eller sådan noget. Eller nej, meget mere. Meget mere. $55 million, tror jeg. Det er drømmescenariet. Hm?